Der er så meget atmosfære her, at ja, vi har haft spøgelsesjæger her og andre, som skulle se, om de kunne mærke noget. Og de to rødknolde, de kunne godt ligne testikler. Og det vil sige, man kunne bruge dem som et elskovsmiddel. Hvad ellers? Det var meget oplagt. Og det ender med ballade. Kongen synes ikke, at han har fået det, han havde bestilt. Og de synes ikke, de havde fået det, de var lovet. Det er der, hvor det hele er på sit højeste. Der bliver der kørt mere end 3.000 vognlæs kalk ud fra Mønsted Kalkgruppe om året. De fleste af dem, som sover hernede, de siger, at de har faktisk sovet rigtig godt. Man kan så samtidig skulle op og ikke lukke katten ud, men at lukke flagermusen ud. Så andre steder, der vi måtte lave vores egen sti, og det var spændende. Så jo, der er rigtig meget atmosfære og historie her på stedet. Og atmosfære og historie er noget af det, vi kommer til at opleve på den 30 km lange vandrerute, nemlig Kalkcaminoen. Det er en delvis nyanlagt rute, som går fra Stoholm over Mønsted og Dagbjerg til Skelhøje, ikke langt fra Viborg. Det helt specielle ved denne strækning er, at vi kommer gennem landskaber, der er præget af såvel århundredes kalkbrydning som af sidste istid. Har ådale, som har fået lov at ligge og derved skabt grobund for en sjældent set florarigdom. Og har utallige små søer og en mose, også et resultat efter sidste istid. Og så er der heden, alheden. Heden, som kartoffeltyskerne skulle opdyrke. Og ja, har mange andre, såvel historiske som naturmæssige seværdigheder. Seværdigheder, som folk vi møder på turen gerne vil fortælle om. Så tag med på turen, hvor vi har følge af Bent Poulsen, en af initiativtagerne bag Kalkcaminoen.